Yes, vi har lavet nogle forsøg om fældningsreaktioner, som vi gerne vil fortælle om i den her video. Ja, og derfor starter vi med lidt intro og noget baggrundsviden. Først snakker vi lige lidt om ioner, og hvad ioner det er. Og ioner det er, når et atom enten får tilført eller afgiver en elektron, så den får en ladning, som enten kan være positiv eller negativ. Og den vil gerne enten tilføre eller afgive de her elektroner, så den får 8 i den yderste skal. Yes, og så vil jeg fortælle lidt om ionforbindelser, og det handler jo om, at de her ioner de gerne vil være neutrale, og altså opnå de her 8 elektroner i yderste skal. Og det kan de gøre ved at gå sammen. Tager vi et eksempel som for eksempel natrium og klorid, så har natrium en ladning på 1+, så den har 1 elektron i yderste skal, og klor har 7 elektroner i yderste skal, hvilket giver en ladning på 1-. Det vil altså sige, at den mangler en elektron, og da natrium nu har den her ene elektron, så kan de gå sammen og blive neutrale sammen, så de snyder hinanden eller sig selv til at få 8 elektroner i yderste skal. Ja, og hvis man så tager en af de her ionforbindelser, f.eks. natriumklorid, og putter den ned i vand, så vil iongitteret opløses, og så vil saltet ligesom flyde rundt i vandet som frie ioner. Mindre saltet selvfølgelig er et tungt opløseligt salt, så vil iongitteret ikke opløses, og så vil det ligge sig på bunden som et bundfald. Yes, og fældning af ionforbindelser, det er når man tager 2 let opløselige salte og blander sammen i vand, så der dannes et tungt opløseligt salt og nogle tilskuerioner. Ja, og til det her har vi lavet nogle forsøg, for eksempel, det første forsøg vi lavede var med spildevand, hvor vi skulle lade som om, at vi arbejdede med spildevand og gerne vil fjerne fosfor på vores spildevand. Og man vil gerne fjerne det her fosfor, fordi at hvis man bare udleder fosfor til f.eks. en sø, så vil det give næring til en hel masse, en overflod ligesom af alger, så vil skygge for både dyrelivet og plantelivet i søen. Så vi fandt et let opløst salt, så det var ligesom en væske, som kunne ligne det her spildevand i vores forsøg. Og der fandt vi natriumfosfat, og så fyldte vi natriumfosfat i det der hul på pladen. Og så kan vi se, at det var en klar opløsning, der ligner vand meget. Og så derefter fandt vi et metal, som sammen med ikke-metallet fosfor ville danne et bundfald, altså et tungt opløseligt salt. Og så fandt vi ud af, at det gjorde sølv sammen med fosfor, og så fandt vi noget sølvnitrat. Og så det vi gjorde, det var, at vi blandede sølvnitratet med natriumfosfatet, og så kan vi se, at det dannede det her gule bundfaldsklumper i vores plade her, som så vil fjerne fosfaten fra vores spildevand. Det går altså sammen og bliver til et tungt opløseligt metal, som er det, vi kan se ved bundfaldet. Tungt opløseligt salt, som er det, vi kan se ved bundfaldet. Yes. Og så skal vi nok lige sige, at sølvnitrat nok ikke er det, man vil bruge til netop spildevand, fordi at selvom vi får fjernet fosfat, så får vi tilført nitrat. Og nitrat har lidt den samme effekt på søer, med at den giver næring til algerne og ligesom ødelægger ligesom økosystemet i søen. Så man vil nok bruge et andet stof end lige nitrat. Yes. Og så har vi lavet nogle reaktionsskemaer for, hvad det egentlig er, der sker mellem de her opløsninger. Og her kan vi se, at vi starter lige med at tage den uden tilskuerioner. Der har vi vores sølvion, som har en ladning på 1+, den er på venlig opløsning. Og så har vi vores fosfation, som har en ladning på 3-. Og derfor sætter vi altså et tretal foran sølvionerne, så vi har 3 sølvioner, fordi at de har en sølvion har en ladning på 1+, og en fosfation har en ladning på 3-. Derfor skal der altså 3 sølvioner til at gøre fosfationen med 3- neutral. Og det er så også på venlig opløsning. Og det bliver altså til sølvfosfat, som er på fast form, og altså danner vores tungt opløselige salt. Ja, og så med tilskuerioner, så ser vi, at vi har først vores natriumfosfat, hvor der er 3 natrium, fordi at natrium også har en plusladning, ligesom sølv har. Og så har vi vores sølvnitrat, hvor vi så har 3 sølv, fordi 3 sølvnitrat, fordi så går det op på den anden side. Og det kan vi så se, bliver til vores sølvfosfat på fast form, som vi har op ovenover, og så har vi så også de der
natriumnitrat på vandlig opløsning, hvor vi så har tretal foran, fordi der er 3 natrium på den første side af reaktionsbilen, og også 3 nitrat på den første side. Yes, Så er det afstemt. nemlig. I forsøg 2, der handlede det om bly i keramikkrus. Vi skulle forestille os, at vi kom hjem fra en ferie, hvor vi havde købt et keramikkrus, og når vi så kommer hjem, ville vi altså undersøge, om der var bly-2-ioner i det her keramikkrus. Og det ville vi, fordi at bly-2-ioner de er skadelige for mennesket, og fordi at de her bly-2-ioner de kan gå ind og forstyrre de enzymatiske reaktioner. Altså, det vil sige, at ved alle enzymer er der nogle bestemte metalioner, der er bundet til, så de kan fungere. Og her kan bly altså skubbe det gode metalion væk og ligesom koble sig på, hvorved altså de ødelægger enzymets funktion. Derudover så kan bly forstyrre vores nervesystem og altså give os nerver på, eller give os nerveskader. Yes. Og for at finde ud af, om de her bly-2-ioner det var i vores keramikkrus, så kunne vi have noget vand i vores krus, hvor vi så kunne finde ud af, om bly-2-ionerne blev afgivet til vandet. Og det kunne vi have gjort derhjemme, men inde i laboratoriet, der tog vi altså en erstatning og fandt noget blynitrat og tilførte noget korsulfat. Først og fremmest så fandt vi noget blynitrat, som vi hældte op i den her platte, og vi kan se, at det er en meget klar væske, en gennemsigtig væske. Og da vi så tilfører det her kobbersulfat, så kan vi se, at væsken den bliver hvid. Og det er altså fordi, at der dannes et bundfald, som er det her tungtopløselige salt. Og det ved vi, fordi at bly og sulfat det går sammen og danner et tungtopløseligt salt. Det var altså det, vi fortalte om tidligere i vores basisviden. Det er lidt uklart at se her på billedet, men der vil dannes et bundfald, som er det tungtopløselige salt. Yes. Dermed kunne vi så vide, at vi havde bly-2-ioner i vores opløsning. Ja, og så har vi lavet nogle reaktionsskemaer for netop det her forsøg. Og så først har vi lavet det uden tilskuerioner, hvor vi så kan se, at vi har vores bly-2-ion, som så har en ladning på +2, og det er en mandlig opløsning, og så har vi vores sulfat, som har en ladning på -2. Så det giver så til sammen bare blysulfat, og der behøver man ikke tilføre flere af den ene eller den anden, fordi at +2 -2 det giver 0, så den er neutral allerede. Yes. Og tager vi så tilskuerionerne med, så kan vi se, at vi har vores kobbersulfat på vandlig opløsning og vores blynitrat på vandlig opløsning, og det går så sammen og bliver til blysulfat og kobbernitrat. Og det er på vandlig opløsning kobbernitrat, det er vores tilskuerioner, mens at blysulfat, som vi også så herovre, er vores på fast form, altså vores tungopløselige salt.